Først og fremmest, det er jo noget af et program at følge efter. Da jeg ikke kunne finde andre måder at overgå resten af oplægsholderne på, så har jeg bare valgt at lave sindssygt mange slides. Så, den plejer jeg altid tage den pokal, den plejer jeg altid kunne tage til sidst. Så altså, først og fremmest, tusind tak, tillykke Ole og Lene, og tillykke alle sammen, som er med i det her. Det er fantastisk at få lov til at stå her. Og jeg kan godt mærke, at der er en lille dreng inde i mig, der synes, det er utrolig angstprovokerende også at stå her foran alle jer i dag. Men det, jeg gerne vil tale om i dag, det er, hvordan det egentlig kan være, at sådan en moderne systemteoretisk, bevidsthedsteoretisk, kybernetisk psykoterapi og psykologi har brug for sådan noget gammeldags noget som alkymi. Og det kan man sige mange ting om. Faktisk gav Misser mig et rigtig godt cue her også, fordi det er jo et af vinduerne ind til det jungianske, kan man sige. Men derudover så handler det om båndbredde, det handler om nødvendig kompleksitet, det handler om supramodalitet, det handler om at finde et sprog med høj informationskapacitet, og det handler om forståelse af psykologiske processer, som kan rumme modsætninger. Lad mig starte med sproget, det er et af mine yndlingsemner. Den almindelige bevidsthed og sproget er begrænset. I vores kultur prioriterer vi sproget, vi beskriver, vi forklarer, vi argumenterer, vi præciserer ved hjælp af sproget, vi debatterer, vi diskuterer, og vi skændes ved hjælp af sproget, og vi forhandler os selvfølgelig også frem til enighed ved hjælp af sproget. Og ikke mindst, vi forsøger at løse vores problemer gennem sproget. Men der er det der med sproget, at det er på en måde, det talte sprog, det er bedst til at navigere i de fysiske ting i den ydre verden, og navngive og klassificere den ydre verden, og det er mindre som udgangspunkt, mindre egnet til at udtrykke oplevelser og erkendelser, som ligger uden for den kendte erfaring, eller som hører til følelserne eller de indre tilstande. Så med andre ord, så er det nemmere at lave en manual for en vaskemaskine end for verdenssjælen. Det er det, jeg prøver at illustrere her. Det andet problem, vi har her, det er, at som Ole også beskriver ubevidst intelligens, så er den ubevidste informationskapacitet langt højere end den bevidste. Og derfor er det så, at vi i vedfældssammenhænge benytter os af de her mange forskellige proceskanaler, som har højere informationskapacitet eller anderledes informationskapacitet end sproget. Vi bruger kropsopmærksomhed, vi bruger tegning, vi bruger kinestetisk opmærksomhed, opmærksomhed på bevægelser og krop, musikalsk fornemmelse, metaforisk tænkning osv. Vi mærker kroppen, vi undersøger drømmene, vi tegner vores indre oplevelser, vi spiller vores delpersonligheder ud i stolearbejder osv. I vores søgen efter dybere forståelse af fænomenerne. Ja, og helheden, den er nogle gange større end summen af delene. 1 + 1 er ofte 3 eller mere. Sammenhængen kan være sværere at gennemskue. Og ofte så skal problemerne løses på et højere niveau, end der, hvor de er opstået. Vi har brug for at skifte niveau, for at se nye perspektiver. Og mennesket lever ikke isoleret og kan ikke løse sine problemer alene. Psykiske systemer er ikke begrænset til individet. Vi må involvere andre mennesker som vikarierende bevidstheder for at forstå de store sammenhænge og løse vores problemer. Både dem i os selv og dem ude i verden. Men at omsætte kompleks psykisk virkelighed til noget, vi kan kommunikere til andre, vil altid være vanskeligt, og vores forsøg bliver meget let reduktionistiske. Det, jeg prøver at illustrere her, det er, at æblet, det kan være mange ting inde i min psyke, men jeg har kun ét ord for det som udgangspunkt. Jeg kan begynde at nuancere det på forskellige måder, men sproget har det med at reducere en lille smule. Et sprog med højere informationskapacitet har vi brug for, som kan kommunikere om højere ting, komplekse ting, vores psyke, vores sjæl og vores åndelighed. Jung har lært os, at symbolet er den naturlige udtryksform for dette, den måde, som psyken udtrykker sin egen kompleksitet. Han definerer det symboliske som noget, der betyder mere, end det umiddelbart udtrykker. Symbolet opstår spontant i psyken, som noget, der udligner og afbalancerer det ensidige eller det konfliktfyldte. Symbolerne er på en gang udtryk for komplekserne i psyken og udtryk for den proces, som forholder sig til og bearbejder de komplekser. Symbolerne er således konkrete billeder på psykens selvregulering. En selvregulering, som vi kan arbejde med gennem imaginative øvelser,
gennem tegning, gennem drømmearbejde, aktiv imagination, kunstnerisk udtryk og lignende. Men hvordan kan vi tale om det? Det er her, hvor jeg altid vender tilbage til James Hillman og den artikel, som vi bruger på Vedfeldt Instituttet, som hedder The Alchemical, den hedder The Psychological Value of Alchemical Language. Han har sådan et dejligt citat i slutningen af den artikel, hvor han siger, sjælen er fanget i psykologiens kasse. Ikke psyke, men ologi. Den snylteragtige endelse, som suger saften ud af psyken. Og hvad mener han med det? Jo, altså han taler jo om, for eksempel når vi bruger diagnosesprog, som reducerer komplekse psykiske problemstillinger og udviklingsprocesser til simple skemaer og behandlingsplaner. Eller når vi tolker vores drømme for hårdt og bogstaveligt, og derved kommer til at reducere dem til simple handlingsanvisninger eller måske endda diagnoser. Stick with the image, sagde han. Bliv med billedet. Lad det folde sig ud som et levende symbol. Og det er der, hvor vi kan begynde at nærme os alkymien, fordi alkymien, den kan noget, og sådan som jeg er begyndt at tænke på alkymien, det er, at den er et supramodalt sprog. Fordi det sprog, vi bruger, når vi taler alkymistisk, det er fyldt af former og farver og konsistens og kinetik og stemning og transformationer. Og det gælder såvel det gamle alkymistiske sprog, hvor man finder bly og kviksølv og huler og ovne og kværne og bælger og møller og løver og hermafroditter og fordampning og konger og smeltning og alle mulige fantastiske ting. Men det gælder sådan set også i hverdagens drømmealkymi, hvor det måske nærmere er opvaskevand, parfume, lightergas, knaldperler, silke, gummi, strandmørtel, brændt hår og uld og den slags ting, som dukker op som symboler. Han siger, Hillman, i slutningen af artiklen, jeg ved, at jeg ikke består af svovl eller salt, at jeg ikke er begravet i hestegødning, i gang med at forrådne ved at blive hvid, grøn eller gul, omkranset af en halebidende slange eller i færd med at stige op på vinger, og alligevel er jeg. Jeg kan ikke tage noget af dette bogstaveligt, selvom det hele er en meget præcis og sand beskrivelse. Hillman har sit udgangspunkt i Jung, som siger, at den moderne vestlige kultur er bevidsthedsmæssig monoteisme. Vi tror, at intellektet er Gud, og anser alle andre bevidsthedsfænomener for latterlige, uvirkelige fantasier. Og med udgangspunkt i dette udforsker Hillman den mytopoetiske verden og opfordrer os til at opleve psykens multiplicitet gennem den mangetydige og politistiske virkelighed af symboler, drømme, fornemmelser og fantasier. Vi skal indse, at vores psykiske verden er virkelig, at vores dissociationer er delpersonligheder, at de vilde dyr, naturen, ånderne og guderne faktisk bor i vores sjæl. Vi skal lære at leve med alt det, der er. Vi skal være ægte til stede i vores liv. Vi skal leve med vores instinkter, med vores modsætninger og vores mærkelige, indviklede processer. Og alt dette rummes i alkymien som et metaforisk symbolsk eksperimentarium, som giver mulighed for kreativ udforskning af vores sjælelige udviklingsprocesser. Så det er derfor, vi kan lære noget af alkymien. For ligesom symbolerne er psykens medfødte modersmål, og supermodaliteten er en måde at give dette sprog udtryk, så tilbyder alkymien os et sprog for processer og udviklingsforløb, som heller ikke blot er lineært og reduktionistisk, men derimod er cirkulært, metaforisk og i stand til at rumme modsætninger. Er det alkymistiske opus, som vi ser her, nigredoen, den sorte fase, albedoen, lysets fremkomst, citrinitas, den gule fase, og rubedo, den røde fase, der kan vi lære meget. Vi kan lære blandt andet, at der skal være mørke, før der kan komme lys. At i nigredoens sorte, fortabte nedtrykthed gemmer sig kimen til det nye håb. Kongen er død, ulven har ædt ham, eller han er gået i opløsning i et varmt bad. Landet fremstår ufrugtbart, mor ligger med søn. Og selvom det er et udtryk for fortabelse, sammenbrud, stilstand, nedtrykthed, fortvivlelse, lidelse, og vi befinder os i sjælens mørke nat, så er det en nødvendig fase for at gamle strukturer kan blive nedbrudt eller opløst, og nye kan opstå. Og når lyset bryder igennem efter den lange nat, og der er håb og lethed og afklaring, og fremtiden begynder at være synlig, og der opstår fantasier og forelskelser, og der er resonans og associationer og sammenhæng og nye drømme, så er det smukt og lyst og fascinerende, men det er ikke processens slutning. Og vi skal ikke lade os opsluge den hvide fase, fordi så risikerer vi at ende i lysets ensidighed, i frelstheden eller i den overfladiske spiritualitet, eller vi render bare afsted med en ny forelskelse med hovedet under armen tilbage til start. Så derfor har vi brug for sanctosis, eller citrinitas, den guldnende fase, den langsomme guldnen, hvor lyset begynder at falme, papiret guldnes,
med små mørke prikker, bladene visner lidt, og det bliver hverdag igen. Og der er brug for realisme, og der er brug for grounding, og skyggerne skal integreres, og livet er alligevel ikke lutter lavkage, og man bliver måske lidt træt. Men vi skal passe på her også, fordi realismen kan blive for tung, og frustrationen kan blive for overvældende, og så ender vi med at blive rasende og brænde det hele af, hele værket, som en grøn løve, der æder solen. Men altså, hvis vi er heldige til sidst, så varer heller ikke den gule fase evigt, for måske kommer den sidste mytologiske fase, rubedo eller iosis, hvor alt begynder at falde på plads. Vi kan begynde at rumme modsætningerne. Perlen er dannet, stenen er sat på plads, noget er fuldendt, man er vokset ud af de gamle problemer, og der er en ny grund under fødderne. Og måske ultimativt, som Jung siger det et sted, er det ikke længere mig, som lever. Det er det der liv, der lever mig. Ja, med den gamle alkymist Gerhard Dorns ord skal vi forvandle os fra døde sten til levende filosofiske sten. Vi skal gå fra den fastlåste Nigredo-fase til lyset og håbets gennembrud i albedo, til den groundende og integrerende gule fase og mod den røde fases solopgang. Det er alt, hvad jeg vil sige i dag. Må I blive som levende alkymistiske sten.